Og velkommen, hej og velkommen i dag, siger jeg lige igen. I dag er det jo med Young LG, og det er hvor at vi skal teste spil, og det er meget fedt. Jeg lukker lige døren her. Så lukker jeg lige her. Og den årstid jeg optager det er julen, så jeg ser lige glædelig jul, hvis I ser det om julen, og glædelig sommer, hvis det er sommerløsat. Nå. Men så tror jeg kan lige om lidt komme ind. Så. Og det her, det er et kapitel eller sådan noget af Young LG's Game Test med top 3 af bedste spil. Og ja, jeg tænker, at vi prøver det her. Meget fedt der. Det er fint samtidig. Nå, men så er det jo på PlayStation nu. Hold op, det er lang tid siden jeg sidst har spillet på PlayStation. Det skal jeg vinde mig til. Hold da op. Men det er med sådan nogle helt sindssygt guns, de selv har lavet. Ja, det var meget vildt det der. Jeg tror lige, jeg skal ind på settings. Her lige at for nu her. Game. Nej, nå. Nå, det er en hotdog. Wow, meget fint. Og det er så alle dem her vilde, unormale gunser. Og dem kan man så få. Okay, man kan ikke se min rank, men jeg er i Elite. Eller Champion, jeg ved det ikke helt. Men lad os komme i gang. Haha! Åh. Jeg har set dig. Godt. Det er en comeback gun. Okay, nu skal jeg lige prøve med dem, der er pickaxes. Altså, jeg er jo ikke særlig god med dem her, så på PlayStation, så det er jo lidt øv. Men ja. Næsten lige sådan, så. As fresh with my pickaxe. Wow, det var meget, det havde jeg ikke lagt mærke til der. Okay, det var Hej. Hej, du hænger i luften. Huh? Det her, det føles bedre. Fancy koala. Ej, det var ærgerligt, det ikke var Eminems minigun. Det var sjovt. Fancy koala. Det skulle have været fancy koala, men lige backflipper rende ned her igen. Vent. Ej. Det er en dumme makrel. Det er en dumpap, det der.
Hold op, en dumpap. Ej. Okay, det var lidt mærkeligt det der, men ja. Det er lidt mærkeligt, men så skal vi lige kigge her. Nej, okay, han undviger. Godt, kigger lige til siden. Forstår jeg så ikke helt. Hvorfor kan være sådan noob at bare stå der? Det var lidt mærkeligt. Så... Low gravity. This is what it's like to play on the moon. Nu er vi på månen. Det der. Det er da bare smart af mig. Rubilax. Grim navn. Men jeg kan virkelig godt lide low gravity. Det er der mester siger det. Low gravity. Jeg kan... Nej! Jeg gider ikke så fast under mappen. Nej! Hold op. Så det, map, det er ikke... Det er ikke... Jeg returner to lobby. Den er på... Jeg tænker allerede tredje. Den er allerede på tredje plads, den der. Det er sgu ikke... Det er ikke godt, det der map. Det siger bare lige. Og så... skal vi jo få afprøvet et andet game. Så skal vi jo få afprøvet det her spil. Fordi det her, det er noget, jeg kan lide der. Fordi det her, det er jo ekstremt godt. Gør lidt sådan her. Kan lige se det. Jeg ligge. Ja, så. Hold op, det kan jeg ikke lide. Lige se der. Nej. Nej, det er så skrevet der. Det er jo Kong H. Haha. Pizza Pit. Den er sikkert her nu. Så hun er her. Hvorfor Young Hawks Shape Lane? Nå. Okay, nu kommer vi ind. Og det her. Jeg siger, det er meget bedre end de andre spil. Fordi det her, det er ekstremt godt det her. Det er meget bedre end de andre. Virkelig. Wow. Okay. Så kommer vi ind her. Det er lige load. Hov. Hvad er det sådan her? Så kommer vi snart ind i den her fine runde. Ej, det der gider ikke. Okay. Og så er det, man lige om lidt kommer ind, og så kan man lige... Og så er det sådan et ekstremt fedt spil. Kan lige se. Boom! Altså, jeg tror ikke, at jeg kommer ind. Så skal jeg helt ærlig... Ej, hallo. Godt. Det blev julemad. Yeah. Men om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Se her. Det her, det er fedt det her. Og det her, det er i hvert fald bedre sådan end det andet. Men det er farligt at hoppe op på gaverne. Altså, det er jo også lidt svært at modify dem, der er gaver. Nej. Nå. Men så er der en, der er morder, og en, der er sheriff. Altså, jeg kan lige introducere det, hvis jeg ikke allerede har spillet det her. Men det er sådan et spil, der hedder Murder Mystery. Det er der også en masse andre spil, men så er det, at der er en, der er morder, og en, der er sheriff, og så
er der sådan nogle innocents, som jeg kalder for inderkendte, som skal overleve. Og det, der er... Det var lidt... Morderen. Ham der, han er mærkelig. Hvad skal han... Mener han det der? Jeg kan ikke lide ham der. Ja, det er lidt mærkeligt. Halløjta, mor. Okay, men så er det, man kan... ja, så skal man bare lige vente til der sker noget som helst. Ja. Så kan vi bare lige til der sker noget som helst. Det er fint. Playing football. Ja. Nej. Det var ham der. Den der Mr. Ildmand. Det var ikke godt der. Okay, Mr. Ildmand er slem. Mr. Ildmand er slem. Nej tak. Men så er det lige, at det så er lige, man kan hoppe rundt her i lobbyen, når man venter, eller danse med de andre. Og så hvis man lige ikke gider at vente, så kan man lige hoppe ned i den der. Så kan man spectate. Okay, hej med Snoop Dogg fan. Snoop Dogg. Ej, fedt. Okay, hvis det står med blåt, så er det sheriffen, der har dræbt det. Hvis det står med gult, er en far, der går ind. Hej, og velkommen. Nå, men det er min lille søster, der larmer virkelig meget. Nå, men så er det lige, at der er nogen, der står emoter. Så kan det lige være, at vi kan spille mere rundt der. Og så kommer nummer 2 spil. Nøj, hvor fedt. Altså, det er jo godt det her. Og det her, det har jeg allerede sat på første plads, fordi det her, det kan jeg mærke vinder. Eller, man kan selv stemme derude, men det er jo ret fedt, så... Det er godt der. That's good. Nej, det der, det er ikke med så smooth, altså. Så er det, vi skal spille mod ham. Okay, men der er hemmelige rum. Nu skal jeg lige vise jer en af de hemmelige rum. Ham venter jeg lige til går. Nej, du må ikke se det hemmelige rum. Ja, så kommer han ind med mig nu. Hvad? Det der, det skal han stoppe med det der. Han giver mig myrekryb. Altså ham der, den jeg mistænker mest for at være morder, altså. Der er en eller anden graffiti-tøs, der har været her. Hej. Jeg så det godt. Ja, nej tak. Jeg sagde nej tak. Nej, det der, det er dumt. Og se, det er det her, man skal. Man skal dræbe morderen. Det er så meget mærkeligt ud. Men så er det nu, vi skal prøve det andet mod. Eller, jeg tænker tredje mod. Meget fedt der. Og så er der forskellige mods. Det her det er Murder Mystery, så er der det Pit. Og ja, så kan jeg se den næste.
Eller sidste. Okay, det aller sidste kom nu. Men det er det her. Og det her, det er virkelig godt, det her. Så bare lige. Og så kan man jo stemme. Så kan man jo lige sige, hvilken en der er bedst. Og man ligesom så lader man bestemme. Men det er ret godt, det her. Så er det lige, skal vi høre nogen, der taler i baggrunden. Ja, det er lige min familie lidt. Men så er der så det her. Altså, jeg skal lige love det ind. Haha! Okay. Nej, du skal ikke kigge på mig, du kender mig ikke. Godt. Men det der, det er ikke noget rigtigt. Det er en, der har købt skin, altså. Voldtægt. Og så tænker jeg sådan, ingen kan stoppe mig. Det er bilerne kan stoppe. Det er i hvert fald en til PlayStation. Altså, hvor skal alle lige gå efter vores bedste? Ham der, han må... Nej, ja, han lægger mærke til mig. Hej. Så. Den der. Der er en, der hopper rundt oven på mig. Det er meget uhøfligt at gå rundt oven på mig. Nå. Kom noget godt. Nå, det gør der ikke. Ja. Der kommer i hvert fald en dum spiller. Kan jeg høre? Ja, det har jeg ret i. Det der, det er virkelig godt i mig. Okay, det var ikke særlig godt i mig, det der. Det er meget... nej, stop med det der. Okay. Men det her, det er faktisk et ret godt spil, det her, synes jeg. Men ikke hvis ham der, at han er noob. Det kan jeg ikke. Nå. Men jeg tror ikke, det er det fans eller noget. Ej, hvorfor? Altså, det er dumt, at RG's minigun ikke er kommet i creative nu. Altså, det er sådan noget, jeg tænker, at de number også vil sige. Så kunne laves som går dem. Thank you. Der er en, der rammer mig. Det er den, der mister. Ja. Det var så fint is. Det er så valley. Godt. Det er godt, det her. Det er smart. Okay.
som det det var ikke. Det var ikke. Helt sådan der. Nej. Det er jo lidt dem. Men der sker ikke noget helt fedt her, så jeg tænker lige, hvis jeg dør 2 gange mere, så er det lige slut med videoen, så det er ærgerligt, hvis den slutter om lidt, men okay, jeg skal dø en gang. Ej, det var ærgerligt, men jeg skal lige se her, om jeg lige kan få et sniper scope. Eller hvad man kalder det for. Og ham kan jeg ikke lige hænge op den. Stikket, det føles helt sådan dejligt, er det? Ej, du må ikke ramme mig, din lille dummernik. Bonjour, madame. Ej. Men så er det jo lige... Men det var alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I nød den. Hvis I gjorde, så må I jo meget gerne subscribe og like. Ja. Hej. Hej. Kan du også godt sige hej?